Så tror jeg, at det er i gang. Det er det. Godt. Men jeg vil bede alle om at slukke deres mikrofon under præsentationen. Det er tilladt at stille spørgsmål eller komme med kommentarer undervejs. Så kan man bruge ræk hånden op funktion, og så vil jeg give ordet til jer i den rækkefølge, I rækker hånden op. Så det var bare lige sådan nogle korte praktiske bemærkninger. Det vi skal snakke om i dag, det er en toolbox, som vi har udviklet i det projekt, der hedder AgroBridges, Building Bridges Between Producers and Consumers. Det er et projekt, der er støttet af EU med et samlet budget på lige knap 3 millioner euro. Projektet har varet eller havde en varighed på 36 måneder, men vi nærmer os afslutningen af projektet, og det betyder jo så også, at vi har nu noget at vise frem. Som der står, så har, og det vil jeg selvfølgelig lige skynde mig at sige, at det her webinar, jeg taler dansk hele vejen igennem, men der vil være en del af slidesene, der er på engelsk, og der vil også være en del af den hjemmeside, som I kommer til at se, som er på engelsk, men selve toolboxen er på dansk. Bare sådan lige en disclaimer. Men målet med det her projekt har været at bygge bro imellem producenter og forbrugere for at sætte landmænd og små producenter i stand til at, som det hedder her, rebalance, altså balancere deres markedsposition ved at indføre nogle nye forretningsmodeller baseret på korte forsyningskæder. Og tanken er selvfølgelig at skære nogle af de her mellemled, fordyrende mellemled væk, sådan at producenten kan få en større del af avancen selv. Det har været hele baggrunden for projektet. Og det vi har arbejdet med siden januar 2021. Det vi har haft som rationale i projektet er, at de her korte forsyningskæder, altså en mere direkte salg fra producenten til forbrugeren, har et lovende potentiale, også i forhold til at udvikle landbrugssektoren på en bæredygtig måde. Så altså balancere markedspositionen for landmænd og øge deres indkomst, forbinde dem med forbrugerne og reducere antallet af mellemmænd eller mellemhandlere, møde det samfundets krav om at levere sikre og højkvalitets lokale fødevarer og reducere impact på miljøet. Så det er rationalet eller den tanke, vi har gået ind i projektet med, og tænker også og oplever, at der er mange landmænd, som stadigvæk ikke udnytter det fulde potentiale på det her område. Hvis vi lige skal kigge helt kort på begrebet korte forsyningskæder, så er i det her projekt, der har vi tænkt eller arbejdet ud for den forudsætning, at det var alternative former for fødevareforsyning og forbrug i modsætning til de mere konventionelle industrielle måder. Så både det vi helt klassisk
forstår ved korte forsyningskæder, altså direkte salg fra landmanden til forbrugeren, men også sådan, vi har også inddraget lidt mere alternative forsyningskæder eller netværk. Vi har også snakket om bæredygtige forsyningskæder. Det er jo ikke alle korte forsyningskæder, der nødvendigvis er bæredygtige. Der er nogen, hvor der for eksempel er, selvom det er direkte salg, så er der en lang transportvej, og det er jo ikke nødvendigvis bæredygtigt. Og så har vi kigget lidt på det, man på moderne dansk kalder community supported agriculture, eller sådan nogle fællesskabsmodeller, hvor man for eksempel som forbruger lægger noget arbejde hos landmanden mod så at få produkter til gengæld. Vi har I kan se i tabellen der, det er ikke fordi jeg vil gå voldsomt meget ind i den, men der er der sådan lige en oversigt over til højre i den højre kolonne, de klassiske lange forsyningskæder, hvor vi har salg til mellemmænd eller grossister, salg til supermarkeder og salg til, hvad skal man sige, til fabrikker eller producenter, som så videreforarbejder produktet. Det er sådan de klassiske lange, som vi i det her projekt jo så gerne har villet bevæge os lidt væk fra, og over i den venstre kolonne, hvor der er en række eksempler på korte forsyningskæder. Det kan for eksempel være pluk selv koncepter, som vi jo også kender rigtig meget her i Danmark, både med æbler og jordbær og forskellige andre ting. Det kan også være gårdsalg, enten en decideret gårdbutik på gården eller en bod ved vejen. Der kan også være sådan et samarbejde, hvor man måske nok har en butik inde i byen, men altså det er lokale fødevarer, kun et mellemled. Men vi har også kigget på internetsalg, altså de her webshops, man kan have, eller direkte levering til forbrugeren i alle de her måltidskasseløsninger, som vi jo også kender her i Danmark, eller det kan være ved det, man kalder farmers markets, altså markedsdage, hvor producenterne sælger deres produkter på markedet direkte til forbrugeren. Vi har udarbejdet en rapport, som går ind og kigger på de her forskellige forretningsmodeller med kort forsyningskæde, og i den rapport kan man se forskellige eksempler på korte forsyningskæder og sådan lidt en klassifikation af dem, og også en lang række andre beskrivelser. Rapporten er ikke, den bliver tilgængelig på projektets hjemmeside, når den lige er blevet godkendt af kommissionen. Ja, det var sådan lidt nogle indledende bemærkninger, og nu vil vi så bevæge os på AgroBridges hjemmeside og kigge på, hvad den her toolbox, som vi har udviklet, hvad den består af. Som jo så, altså værktøjskassen skal jo gerne fremme udviklingen af de her korte forsyningskæder. Så jeg hopper lige over på hjemmesiden. Og hvis der er opstået nogle spørgsmål indtil nu, så er I jo velkommen til at sige frem.
Så håber jeg, at I ser AgroBridges hjemmeside. Hvis ikke det er tilfældet, så håber jeg lige, Annie vil sige til. Og lige nu har jeg ikke mulighed for at se, hvis I rækker hånden op, men så vil Annie måske lige hjælpe mig med at styre talerækken. Vi starter lige på... Nu er jeg gået ind på værktøjskassen her. Det var egentlig ikke meningen, det var der, vi skulle starte. Det her, det er AgroBridges projektets hjemmeside, og den hedder agrobridges.eu, så det er jo sådan forholdsvis nemt at finde. Her ligger en række forskellige materialer, som man kvit og frit kan bruge, og jeg vil lige sådan vise lidt forskelligt af, hvad der ligger her. Hvis man går ind under der, hvor der står Training Program, og lige den her del af hjemmesiden er på engelsk. Vi kommer senere til et område, som er oversat til dansk, men den her del er på engelsk. Her ligger der forskellige træningsprogrammer, som man kan gå ind og benytte sig af. Hvis man for eksempel går ind under den, der hedder AgroBridges Toolbox, så ligger der et lille, sådan, hvad skal man sige, en gennemgang af toolboxen, hvor man kan se, hvad den indeholder, og en kort beskrivelse af de forskellige tools. Så det er en mulighed for lige at få repeteret, hvad er der af muligheder, hvad er der af forskellige tools i toolboxen. Men det er jo så det, vi bruger det her også lille webinar til. Man kan også gå ind under den, der hedder Short Food Supply Chains. Der ligger der en lille beskrivelse af, hvad forstås ved Short Food Supply Chains, og hvad, altså nogle små tekster omkring, hvad kan man få ud af og benytte sig af korte fødevareforsyningskæder. Er der udfordringer med det? Hvad får man ud af det? Hvad er fordelene? Både for producenten, for forbrugeren og for samfundet. Så der ligger også sådan lidt små tekster, som man kan tappe ind i der. Så kan man, hvis man går til det, der hedder Interactive Catalog, det er faktisk også et interessant sted på hjemmesiden. Her ligger en lang række små case-beskrivelser af korte fødevareforsyningskæder fra de lande, som er med i det her projekt. Så der kan man gå ind. Man kan jo starte med at kigge på de danske. Jeg vil tro, at de fleste af jer kender dem. Og der skal man så lige ned i bunden og skrive Submit. Så kan man sortere sig frem til de danske. Og her kan I se, at vi har beskrevet Københavns Fødevarefællesskab som et eksempel på en kort forsyningskæde med den her sådan lidt community supported agriculture tankegang eller kooperative tankegang. Vi har også beskrevet Fru Møllers Mølleri som et rigtig godt eksempel på et direkte on-farm sale, altså en gårdbutik, som har kombineret det med sådan lidt oplevelsesøkonomi, hvor der er både butik og slagteri og restaurant og café.
Og det er selvfølgelig bare et eksempel, der findes jo mange andre lige sådan. Og så har vi også beskrevet økoskabet som en lidt nyere forretningsmodel på, hvordan man kan sælge direkte til forbrugeren. Prøv at gå ind og kigge på den, hvis I ikke kender den. Den er jo karakteriseret ved at have sådan nogle hubs eller afleveringssteder, hvor landmanden afleverer produkterne, og forbrugeren kommer og henter det i sådan et skab, lidt ligesom post, som vi kender fra pakkeposten. Men så tror jeg nu, at vi hopper til toolboxen. Og når man går ind på toolboxen, så skal man lige logge sig ind eller oprette en bruger eller en profil for at få adgang. Men det er gratis, og det er nemt. Det eneste, man skal gøre, det er jo lige at putte sin mailadresse ind, og den bliver ikke brugt. Man bliver ikke spammet med nyhedsbreve eller andet. Det er simpelthen bare for at oprette en profil her. Og når man så har gjort det, så kan man vælge sprog heroppe i menulinjen. Og nu har jeg på forhånd valgt dansk. Man kan også vælge et andet, hvis man foretrækker det. Men jeg tænker, at de fleste af os er komfortable på dansk. Og der skal jeg også lige skynde mig at komme med en disclaimer. Det er jo helt nyt det her, så vi arbejder stadigvæk på lige at finpudse oversættelserne nogle steder. Det er ikke 100% godt endnu, men det bliver selvfølgelig hele tiden forbedret. Men værktøjerne ligger der og kan bruges. Alle er tilgængelige. Nogle steder er der lige nogle oversættelsesupser, som vi selvfølgelig retter undervejs. Vi har et spørgsmål i chatten. Ja. Der er en, der spørger, om der er en årsag til, at man skal registrere sig, fordi det godt kan virke afskrækkende på nogen. Ja, jeg ved simpelthen ikke, om der er en årsag til det. Jeg tror, det handler lidt om, at det her er jo en værktøjskasse, som vi har brugt ressourcer på at udvikle. Så derfor så vil vi gerne have, at folk registrerer sig, så vi kan se, i hvor høj grad det bliver brugt. Men man skal ikke registrere sig med andet end mailadresse og navn, og man kan jo i princippet man kan jo gøre det under et alias. Vi skal bare bruge mailadressen. Christine, hun spørger videre, men hvis vi ikke gemmer oplysningerne? Ja, men altså vi gemmer mailadressen, men vi bruger den. Altså vi bruger den ikke til at sende nyhedsbreve eller andet ud. Altså vi sender ikke noget til jer. Vi gemmer oplysningerne, men I risikerer ikke at blive spammet med nyhedsbreve eller andet. Værktøjskassen består af i alt 12 forskellige værktøjer, og de er delt ind i de her 4 grupperinger, som I kan se her. Nogle digitale værktøjer, som i virkeligheden sådan lidt er apps, som man kan bruge til i høj grad at komme i kontakt med hinanden. Nogle kommunikationsværktøjer eller kommunikationsmateriale, som hjælper en til at komme ud med sit budskab omkring det her fantastiske produkt, man selvfølgelig har. Så er der nogle træningsmaterialer, som særligt fokuserer på salg til offentlige myndigheder, altså skoler eller kantiner, offentlige kantiner eller andet. Der er noget materiale, det kommer vi til at se lige om lidt, som er både til indkøberne og til producenten. Så det retter sig til begge dele. Og til sidst er der en gruppe af værktøjer, som handler om organisering af events.
så man kan få hjælp til det. Hvis vi starter ud med, vi kan lige så godt starte fra en ende af med de digitale værktøjer, så ligger der 4 værktøjer herinde under den gruppe eller den hat. Og det første, det er et, vi har kaldt beslutningsstøtteværktøjet. Og det værktøj, det er et online værktøj, som gerne skal hjælpe landmanden eller den lille producent med at udforske, hvilken forretningsmodel eller salgskanal, der kan være relevant for ham eller hende. Få nogle anbefalinger baseret på nogle få oplysninger, som man putter ind i værktøjet. Jeg vil ikke sådan gå det igennem, det er der desværre ikke tid til i dag, sådan i store detaljer, men hvis man går ind på selve værktøjet, så kan I se her, at man skal svare på 5 spørgsmål om sin gård eller sin bedrift og produkterne. 2 spørgsmål om, hvilke aktiviteter man har allerede, og 2 spørgsmål om en selv, altså producenten selv og præferencer. Det ene af dem, det er for eksempel, i hvor høj grad man har lyst til at få gæster hjem på sin gård, eller ej, eller kunder. Og det er jo vigtigt i forhold til at beslutte, om det skal være on-farm sales eller off-farm sales. Så det er bare eksempler på, altså det er de spørgsmål, som det her beslutningsstøtteværktøj så tager udgangspunkt i, og så får man nogle anbefalinger eller nogle bud på, hvilke forretningsmodeller man kunne bruge hjemme hos sig selv. Yes. Så hopper vi tilbage og kigger lidt på de 3 næste værktøjer. De ligner hinanden en lille smule. Forstået på den måde, at de alle 3 er online rum, som samler forskellige aktører. Det rum, der hedder netværk, det samler lokale landmænd eller fødevareaktører og giver dem mulighed for at samarbejde og skabe mere effektive fødevareforsyningskæder. Det rum, der hedder smart distribution, jamen det er også et rum, men hvor man kan måske samarbejde om at distribuere, hvis man skal have nogle produkter ud til enten forbrugere eller restauranter eller hvad det nu kan være, så kan man måske hjælpe hinanden. Og inde i det her rum her, der kan man sådan ligesom lægge op, jeg har brug for en eller anden form for distributionssamarbejde, og så kan andre svare. Og det sidste rum her, der hedder Hør min idé, det er sådan set et rum, hvor landmænd og producenter og forbrugere og alle mulige andre kan arbejde sammen, eller i hvert fald få kontakt med hinanden. Forbrugere kan lægge idéer op, og landmænd kan sådan ligesom samle dem op og svare på dem, eller sige, hvis der er nogle forbrugere, der giver udtryk for et eller andet behov, så kan landmanden sige, at det lyder da spændende, det vil jeg godt prøve at producere. Nu kan jeg faktisk se, Annie, at der var en, der havde hånden op. Du er muted, Annie. Den er lige kommet. Ja, okay, så er det derfor, jeg lige så den i et glimt. Ja, jeg tror, det er mig, der har en hånd op. Hans Nørgaard fra Vestlæses Bryghus. Nu har jeg lige sådan under snakken lige været inde og gå ind på netværk der. Og under company, så kan jeg se, at der er et par danske, og så er der en del græske, og alt. Altså bliver det opdelt sådan regionsvis eller noget, for lige nu ser det ud som om, at der er fra det ganske Europa mere eller mindre.
Nu går vi lige ind her, sådan at alle de andre kan se, hvad du også snakker om, Hans. Ja. Og så starter vi igen med at... det var rigtigt. At logge ind på værktøjet her, og så siger jeg, at jeg vil gerne have det på dansk. Og så, og som jeg sagde før, så er det her et netværksværktøj, så der kan man oprette sig som virksomhed. Og fuldstændig rigtigt, som du siger, Hans, så ligger der en lang række af alle mulige virksomheder her fra hele Europa. Og det vil der komme til, for det her det er et europæisk udviklet værktøj. Men det vil også blive sådan, at man vil kunne sortere i dem og for eksempel vælge geografi og sige, at jeg vil kun se de danske. Ja. Det der er tanken herinde, og nu skal jeg skynde mig at sige, at alle dem I ser nu, det er sådan nogle test, som er oprettet for, at der er noget at kigge på nu her, hvor vi skal vise det frem. Så det er ikke, der er ikke nogen af dem her, der er ægte. De kan godt være ægte, men det er ikke, der er ikke nogen, der gerne vil nødvendigvis i netværk med andre. Men vil det give mening at oprette sig nu, eller hvordan? Ja, det vil faktisk kunne give mening. Og så vi vil på et tidspunkt sortere ud og fjerne dem, der kun er test, men vi vil kunne se på datoen, hvornår du har oprettet dig, så ved vi, at du mener det alvorligt. Ja. Okay. Det, der er tanken herinde, det er jo det, vi kalder for netværk. Og tanken er, at man skal kunne komme i forbindelse med hinanden. Og blandt andet udveksle faciliteter. Altså hvis man har produktionsfaciliteter i overskud, så kan man dele dem. Eller hvis man har behov for produktionsfaciliteter, men ikke selv har dem, så kan man anmode om dem. Så det vi ser her, det er så indtil videre de virksomheder, der har oprettet sig herinde. Der er også, man kan også gå op i den, der hedder faciliteter, og se en liste over alle de faciliteter, som er tilgængelige. Og der kan man også søge på nøgleord, hvis det er noget bestemt, man leder efter. En tappemaskine, eller hvad ved jeg. Og igen, der bliver også mulighed for at sortere på geografi. Og hvis man... der er en, der har lidt lyd på der. Hvis man gerne vil... her kan man filtrere efter land. Ja, så kan vi se. Så tager vi lige Danmark. Der ligger 3. Det er test, det her. Men der ligger 3, det vi kalder for anmodninger. Altså en, der for sjov, det er så Lone på Gothenborg, der har lavet en, der hedder økologisk fjerkræproducent søges. Og sådan en anmodning kan man lave, eller noget omkring lokale kartofler. Og så kan man, hvis man er logget ind her og oprettet, så kan man gå ind på den her anmodning, og så kan man se, at Gothenborg kan godt bruge en økolog, der kan producere nogle ænder for os i Jylland i Danmark. Og hvis man så er økolog og andeproducent, så kan man så trykke her, og så sender man en mail direkte til Lone, og så kan man på den måde komme i kontakt med hende. Der er en hånd fra Kjersti. Ja. Kjersti, vi kan ikke høre dig. Nå lakker jo projektet mot ende. Hvem skal vedlikeholde denne siden? Der vil være nogle, altså vi har en forpligtelse til at holde siden kørende i noget tid. Men ellers så er det jo os som projektpartnere, som skal vedligeholde den.
Jeg hopper tilbage til, det gør jeg der, det er sådan set det nemmeste. Til de øvrige tools, hvis vi lige skal nå at kigge på dem også. Og som sagt, så er den, der hedder Smart Distribution og Hør min idé, det er også sådan på samme måde et rum, hvor man kan komme i kontakt med hinanden. Hvis vi hopper videre til kommunikationsværktøjerne eller materialerne, så ligger der her 5 forskellige værktøjer. En, der hedder Hvorfor er jeg speciel? Og det er et værktøj, man kan bruge til at ligesom få sat ord på eller defineret ens unique selling point, eller det unikke salgsargument, man har for sin virksomhed. Og så ud fra det unique selling point, så får man nogle forslag til forskellige kommunikationsmaterialer, som hjælper en med at udvikle sit brand og sin identitet og markedsposition. Så der ligger altså her inde under nogle forskellige værktøjer, som man kan downloade, og der er også en lille video, som viser trin for trin, hvordan man finder sit eget unikke salgsargument. Så hopper vi lige tilbage til det værktøj, der hedder Ja du kan. Ja du kan fremhæver 12 succescases med korte fødevareforsyninger spredt over Europa for at inspirere. Så det er altså et inspirationsværktøj, hvor forskellige af de her forretningsmodeller, nu står der nye, men nogle af dem er jo også lidt mere klassiske, bliver præsenteret. Og der er igen en lille inspirationsvideo, og så ligger der en pjece eller sådan lidt hvad skal man sige, en bog med de her 12 cases beskrevet, som man kan downloade. Og der er selvfølgelig også et link til det interaktive katalog, som jeg viste lige før, hvor der jo også ligger cases, som man kan lade sig inspirere af. Under det værktøj, som hedder mærkning, eller mærk mig, det hedder label me på engelsk, så der har vi også lige sådan en lille oversættelsesopgave, hvad vi skal kalde det på dansk. Men det er en vejledning til producenter og landmænd og andre aktører i forhold til EU-reglerne på mærkning. Og igen, jamen der har vi samlet en guide, som man kan downloade og læse i forhold til, hvis man nu er landmand, men gerne vil begynde at lave et produkt, syltede gulerødder, og sælge det i sin gårdbutik eller i sin vejbod, jamen så skal der jo en etiket på, og det her er der en lang række regler for, og det kan man altså lige få lidt en guidning på her. Og samtidig så er der også nogle links til forskellige hjemmesider, som kan hjælpe en lige præcis i den sammenhæng. Noget med nogle billeder og farve trends i forhold til at designe sit logo, eller hvad det nu kan være. Og man kan også, der er også et link til et software, hvor man kan tjekke eksisterende varemærker, om man bryder nogle rettigheder. Kend dine lokale fødevarer er igen et sæt undervisningsmaterialer og webinarer, altså der er igen noget skriftligt materiale og nogle små videoer, og det er særligt rettet mod undervisere på forskellige niveauer, der fortæller om vigtigheden af lokalt producerede fødevarer og sund kost og den slags. Så der ligger en håndbog, der hedder den kommer til at hedde Kend dine lokale fødevarer,
som undervisere kan bruge, og der ligger også nogle webinars, som man kan se og også bruge i undervisningssammenhænge. Og til sidst, så er der det værktøj, der hedder, hvad hedder den nu, havelove. Vi har brug for lokale fødevarer. Det er en guide til, hvordan man bruger sociale medier. Fordi det er jo i dag en af de mest brugte markedsføringskanaler, det er jo de sociale medier, og det er jo særligt for små lokale producenter, er det jo meget, meget værdifuldt, men det skal jo også bruges rigtigt for at få god effekt. Så derfor så har vi samlet den her guide til sociale medier, som både kigger på Facebook og Instagram og Twitter, det der nu hedder X, men jeg er bange for, det her materiale stadigvæk bliver kaldt Twitter, fordi det er jo lidt tid siden det blev udviklet. Hvor der er både en forklaring til, hvem er målgruppen på de forskellige, og hvordan bruger man det bedst muligt. Yes. Så hopper vi til den næste klump. Det er den, der hedder træningsmaterialer. Og her har vi særligt sat fokus på offentlige indkøb. Så der er noget værktøj, som er målrettet både den offentlige indkøber, altså hvordan gør man bedst muligt brug af lokale fødevarer, men også en anden guide målrettet producenten eller landmanden, hvordan kommer man med i sådan et offentligt indkøb. Og der er jo selvfølgelig både noget EU-lovgivning, man skal være opmærksom på, og så er der jo en masse udbudsregler og alt muligt andet, men der ligger altså nu står der en rapport, men det er sådan en guide eller en hjælp til, hvordan man forstår alle de her begreber, og hvordan man kan gebærde sig i forhold til at komme med i offentlige indkøb. Så der er en, som er målrettet til virksomheder, og en, der er målrettet den offentlige indkøber. Og den sidste klump her, det er det værktøj, der hedder eventorganisering. Og der ligger to. Der er en, der hedder lad os bygge vores korte forsyningskæde. Men det er i virkeligheden, så var det nogle events, som vi holdt i foråret. Så det er sådan set kørt, det løb. Men der ligger sådan en kort beskrivelse af, at hvis man selv vil lave et større online matchmaking event, så foreslår vi, at man bruger en matchmaking platform, og der er så nogle forslag til, hvad det kunne være. Vi har brugt den, der hedder Brella, men det er jo noget, der koster penge, så det skal jo selvfølgelig være til de lidt større events, at man kaster sig ud i det. Men ellers så i den kasse her, der hedder Lad os mødes, der ligger der en guide til at lave lokale begivenheder og lokale events hjemme på gården eller i et samarbejde mellem nogle lokale producenter. Og vi har foreslået 4 forskellige typer arrangementer. Det kan være åbent hus, det kan være en eller anden form for producentbegivenhed, en kulinarisk begivenhed, kokkekonkurrence eller hvad man nu det kunne være, og en fejring af lokale helte. Og der inde under hvert af de her 4 typer, der ligger der en lille guide til, hvordan man gør det. Og så ligger der nogle forskellige værktøjer. Nu skal vi lige se, hvad sker der, hvis jeg trykker her. Så begynder den at downloade.
Men der ligger forskellige værktøjer, som man kan bruge, både skabeloner til invitationer og til deltagerlister og også sådan konkrete idéer til, hvordan programmet kan strikkes sammen. Så der er en hel masse guf der, som man bare frit kan bruge og tappe ind i. Hvis man sådan browser lidt rundt på hjemmesiden, så vil man også kunne finde forskellige videoguides til, hvordan man bruger, men de er så også igen på engelsk, men hvordan man bruger værktøjskassen og de enkelte værktøjer, hvor der simpelthen er sådan en trin for trin beskrivelse, sådan her bruger du det her værktøj, og en gennemgang af værktøjet, hvis der er noget, man bliver i tvivl om. Ja, det tror jeg sådan set var sådan beskrivelsen af værktøjskassen her. Så har jeg kun ganske få praktiske bemærkninger tilbage. Når vi slutter her om 30 sekunder, jamen så kan du jo gå ind og oprette en brugerprofil på AgroBridges Toolbox. Jeg kan høre, der er allerede nogen, der har gjort det undervejs. Og når profilen er oprettet, jamen, så er der frit slag, så kan man bruge værktøjerne. Og nu ved jeg, at mange af jer enten er undervisere eller sådan landbrugskonsulenter eller erhvervskonsulenter, og I må jo meget gerne tage det her med ud til jeres kunder eller elever og studerende og vise dem det. Så det kommer til at ligge og fungere, og man er velkommen til at bruge det. Og så en sidste bøn. Jeg vil rigtig gerne, hvis I vil besvare den feedback surveys. Der kommer 2, er jeg bange for. Der kommer en ganske kort tilfredshedsundersøgelse med, altså i forhold til det her event. Og så er der også et feedback til projektet. Den er på engelsk, men der hvor der er fritekst, der må I gerne skrive på dansk. Det er helt okay. Og der ligger faktisk allerede et link i chatten, allerøverst i chatten, der ligger der et link til den feedback survey. Så hvis I først skal noget her klokken 10, så kunne I jo passende lige bruge det kvarter, eller så lang tid tager det ikke, det tager kun 5 minutter, på lige at svare på den. Det vil jeg være meget taknemmelig for, og det vil projektet være meget taknemmelig for. Men ellers så får I den også ud på mail. Så kunne jeg se, at der kom et par kommentarer i chatten. Jeg ved ikke, om der var nogle spørgsmål. En idé om, hvornår vi er færdige med opdatering af sprog. Det er vi i hvert fald med udgangen af året, fordi der slutter projektet jo, så der skal alting være færdigt. Men vi arbejder løbende, så det bliver hele tiden forbedret. Ja, så hvis ikke der er flere spørgsmål, men I er velkommen, hvis der er. Jeg vil gerne kommentere på, Britt, du nævnte, at der er guidelines, og de er faktisk meget mere detaljerede, end det Britt sidder og siger her. Så det er helt ned til, at man skriver, der er et lille billede af, skriv her, registrer dig her, klik her. Så det er ret nemt at gå til, selvom man måske ikke er så vant til at sidde og arbejde i det her. Ja, rigtig god pointe, input. Men hvis ikke der er flere spørgsmål eller kommentarer, så vil jeg sige tak for jeres opmærksomhed, og jeg håber, at toolboxen kommer ud og leve, så rigtig god fornøjelse med den. Tak for i dag.